navn er Lisbeth Eibenhed. Jeg er 41 år gammel og bor i Vestbyen her i Horsens. Jeg stiller op til kommunalvalget den 18. november for Enhedslisten, De Rød-Grønne. Det gør jeg, fordi at jeg brænder for at bevare Horsens særlige. Med alle dens krummelurer og små kantede lommer. Jeg drømmer om en levende by med legepladser og grønne oaser, hvor vi kan mødes på tværs af generationer og interessefællesskab. Jeg drømmer om en by, hvor de små iværksættere og erhvervsdrivende får gode muligheder for at trives, og hvor mangfoldigheden og de skæve eksistenser forbliver en del af byens puls. Og så drømmer jeg om en forståelse for de, der gerne vil holde fast på traditionerne lidt endnu. Det er faktisk ok nogle gange at gøre, som vi altid har gjort. Vi behøver ikke nødvendigvis at underkaste os tidens udviklingstvang. Derfor står jeg også vagt om de kulturelle begivenheder, som år efter år samler horsensjanerne i meningsgivende fællesskaber. På Middelalderfestivalen, til Horsens Teaterfestival og i mange andre sammenhænge. For kulturen i Horsens er noget ganske særligt. Men vi må ikke glemme, at den er blevet netop det, fordi vi har løftet i flok. På tværs af kommunen, foreningslivet, vækstlaget og undergrundskulturen. Den styrke skal vi værne om, og derfor er det særligt vigtigt, at vi understøtter de ildsjæle, der hver dag yder en kæmpe og uundværlig indsats i vores by. Om det er i bokseklubben, på rideskolen, i skateforeningen eller i vores kulturhus. Vi skal gøre det nemt at være forening og fjerne det bureaukrati og de unødvendige regler, som står i vejen for ægte medborgerskab og frivillighed. Og så skal vi gøre det til en tydelig politisk prioritering, at kultur har værdi i sig selv, som drivkraft for fællesskab, passion og ejerskab, og ikke blot som redskab i en bosætningsstrategi. I Enhedslisten ønsker vi os et kulturliv i øjenhøjde, med stort spillerum og medbestemmelse til dem, der allerede gør, og med plads og motivation til dem, der endnu ikke tør. Vi vil arbejde for at styrke vores kulturinstitutioner. Vi vil støtte foreningslivet og lokalrådene, og vi vil sikre, at alle, uanset alder og baggrund, har adgang til kunst og kultur i deres hverdag. Om det er i skolen, på plejehjemmet eller i byrummet. Så hvis du vil være med til at bevare Horsens særligt, så stemmer du på mig og Enhedslisten den 18. november.